mandag. Og jeg er så klar til projektugen. Så ja, det bliver pisse fedt. Motivationen er temmelig høj lige nu. Jeg ikke føler mig ikke særlig stresset. Jeg er klar til at banke igennem. Jeg er på vej ned til bussen. Så vi sidder i skolen lige nu, og jeg er blevet tildelt klassen sammen med de andre soloer og Tede. Ja, han er også solo. Lige nu går det meget godt. Det er seriøst arbejde. Så seriøst, thumbs up. Velkommen tilbage. Klokken er 10:36. Mandag stadigvæk, første dag. Og det går udmærket. Jeg kan se Tede og Thomas, Hubert og Terkel, det er også solo-runner igen. Jeg har ikke fået skrevet noget overhovedet. Det eneste jeg har fundet, det er link. Jeg kan se, at jeg har masser af links. Så jeg ved ikke helt. Jeg føler, at jeg har godt styr på det, og jeg er med i tiden. Men det får vi at se senere. Velkommen til sidste time mandag. Det går udmærket, kan jeg ligesom sige. Jeg har ikke fået skrevet særlig meget. Så se her, 44 ord, godt og vel. Og så har jeg fået lavet mit PowerPoint, eller noget af mit PowerPoint, som jeg har her. Udmærket. Og jeg ved ikke, hvordan arbejdsmoralen er med de andre. Ser meget koncentreret ud. Så jeg er fit for fight til i morgen. Jeg har godt nok ikke fået skrevet særlig meget, så Jeg starter med at pille det lille melodiforløb ud, sådan siger. Vi tæller til 6 i den, sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6. jeg har gået til guitar i 6 år, og har gået til guitar hos Mads i 3 år. Jeg er ikke, jeg er glad for at gå til guitar, sådan da mine forældre betaler, men jeg er ikke særlig motiveret, og jeg ved ikke. Ja, det er slutningen af anden time, og vi er ved at have frikvarter. Det er tirsdag. Ja, og det går okay. Jeg har lige været til vejledning ved Maria, og jeg fik at vide, at at det lød som en fornuftig plan, så det håber jeg også på. Jeg begynder at skrive lidt, så fra 44 år til 216. Det er ikke dårligt. Sidste time. Og de fleste personer er forsvundet. Vi har Thomas, som slet ikke har været her i dag, og Tede, som skulle til fødselsdag, 18 års fødselsdag med hans storebror. Men og Terkel, som slet ikke er her de 2 sidste timer. Dog er Hubert her stadigvæk. Og vi har Sara om bagved igen, som har rykket sig fra radiatoren. Jeg ved ikke. Føler lidt, jeg er ved at gå i stå, men arbejdsmoralen er stadig høj. Klokken er 20:40. Jeg er derhjemme. Jeg skal til at i gang med hjemmearbejde. Da jeg er fri i morgen, så må jeg helst arbejde lidt i dag. Jeg kan se min opstilling. Jeg har min stationær til den her skærm. Min stationær står her, den er til her. Bærbar, den styrer både den og den skærm. Og de spørger nok hvorfor den her ikke spørger det. Eller jeg bruger det. Det er fordi at jeg har ikke brugt på min stationær. Som man kan se, så ser det meget fornuftigt ud på de her 2 skærme her. Og så har jeg lidt SimCity kørende her. Så hvis jeg kører død, så kan jeg lige tage en slapper og se lidt på det. Så det det er meget godt. Jeg har ikke rigtig begyndt, jeg har lige fået stillet op, så jeg regner med at begynde meget snart.
Klokken er 24:01 nu, og jeg er hjemme og arbejde, fordi at jeg har fri aften, jeg er fri i morgen, så jeg tænkte, at så vil jeg arbejde i løbet af natten i stedet for. Og ja, det går også fint nok. Jeg er godt nok ikke så effektiv, på grund af at jeg har mit SimCity åben her. Men jeg får lavet noget. Bare rolig. Jeg har fået lavet noget på min PowerPoint. Så 4 dias, som jeg har der. Og jeg er ved at være færdig med min synopse. Jeg føler mig ikke særlig træt i forhold til, at klokken den er ved at være 12. Og fra nu af kører jeg videolog, i hvert fald så godt som jeg kan, hver time, indtil jeg går i seng. Klokken er 1 nu, og jeg er ikke særlig træt, synes jeg ikke. Jeg arbejder videre. Og så har jeg fået drikket en masse cola, så jeg kan holde mig vågen. Jeg har godt nok ikke noget særligt lagt med PowerPointet, men det forstyrrer lidt, ikke? Men ellers, det går fremad, og hvis jeg holder det sådan, så kan jeg nå at blive færdig inden i morgen. Så lad os håbe på det. Det går udmærket. Jeg ved ikke helt det. Jeg er ikke så træt endnu, synes jeg ikke. I forhold til hvad jeg kunne have været. Så det er ikke så god. Jeg knokler bare på, som vi er over på. Jeg er ved at være godt træt og godt brugt. Jeg kan ikke holde koncentrationen særlig godt. Men jeg arbejder videre. Jeg har fået tændt mit kamera, så vi kan få lavet nogle timelapse. Så det skal nok blive fedt. Jeg har i hvert fald kopieret problemformuleringen ind. Og så har jeg fået lavet noget på PowerPointet. Det der. Jeg ved ikke. Ja. Ellers foregår det mest over på denne skærm. Koncentrationen falder. Men jeg har ikke tænkt mig, at det kommer til at sove nu. Klokken er 2:59. Jeg er ved at være godt træt. Jeg har fuldstændig mistet koncentrationen. 99% det her. 1% det her. Okay. Men jeg prøver bare at holde mig vågen nu. For at have det lidt sjovt. Så vi ses. Klokken er 1:04. Jeg får ikke lavet noget som helst. Jeg har lyst til at gå i seng. Sidste videolog. Jeg går i seng. Klokken er 4:30 om morgenen. Det er ikke fordi jeg er træt jo. Jeg kan jo sagtens. Men det er godt at få sovet lidt, så kan jeg også arbejde lidt mere motiveret og effektiv i morgen. Så jeg har bare lyst til at sove. Klokken er 10:15. Jeg har bare lyst til at sove videre. Klokken er 10:12. Jeg må hellere stå op. Pissetræs. Jeg gider virkelig ikke arbejde videre i dag. Så jeg tror bare... jeg bliver nok nødt til... Jeg har heller ikke nødt for noget morgenmad. Jeg er fandme fuldstændig...
Badababam. Badababam. Badabam. Det sneer. Fuck. I går der og forgårs der har været godt sol og helt skyfrit, og nu er der bare sne. Masser af sne. Og det bliver ved. Det er bare... Jeg skal holde fødselsdag på fredag. Og jeg har det sådan med, at det er ofte sådan, at der er snestorm, når jeg holder fødselsdag, eller på min fødselsdag. Så lad os se, om det bliver igen i år. Klokken er 4. Ja, jeg har siddet og redigeret, siden jeg stod op. Næsten. Redigeret et produkt, som jeg også er i gang med at lave nu. Jeg har faktisk fået lavet forbløffende meget, vil jeg sige. Jeg har så også brugt snart 2-3 timer på det. Men så kan jeg kalde mig færdig med alt det, jeg filmede i løbet af det første stykke tid her til onsdag. Så jeg kommer indtil videre, så varer den 11 minutter. Var i seng i morgen. Det er ikke så godt. Jeg vil gerne nå at blive færdig med synopse og PowerPoint og i gang med at øve fremlæggelsen. Bare lige som reminder til mig selv. Så. Og så skal jeg selvfølgelig have klippet det. Torsdag den 14. Og det går udmærket. Vi har fået musik op på smartboard op. Og det var Limfjord. Det er så godt. Hold din nalle væk. Og Tid han har fået skaffet lidt guf, så det er bare super. Jeg har fået lavet det sidste emne i min synopse, altså de 2 sidste og konklusionen. Og så har jeg fået lavet min litteraturliste, så jeg regner faktisk med, at jeg er ved at være færdig med min synopse. Så jeg skal bare lade min PowerPoint færdig og produkt. Og så skal jeg have øvet min fremlæggelse. Så det er pisse godt. Jeg er langt foran, regner, håber jeg. Koncentrationen er høj ved de andre. Så ja, klokken er 1:11, og det er vores 4. time. Vi er i gang med at få printet ud. Sådan Hubert, Tede og mig. Vi er i gang med at printe ud. Så får vi skal til at aflevere her klokken 12 om en times tid. Og jeg er blevet færdig med konklusion og synopse. Dog mangler jeg lidt PowerPoint og produkt. Så ellers får vi tiden til at gå med det her. Så ja, klokken er... Det er... Hvad hedder det? 4. time. Og ja... Jeg arbejder på konklusionen lige nu. Regner med at blive færdig inden så længe. Jeg skal have vejledning i næste time. Nej, det er mig. Har du 5 timer? Jeg er i 4. time. Jamen 4 timer er det ikke nu? Det kan godt være. Det er. Jeg skal have vejledning næste time i hvert fald. Så jeg regner med at blive færdig inden længe. Koncentrationen er fint nok. Jeg tror også, de andre de er ved at være færdige. Så det er meget mere afslappet lige nu. Så ja, ser jeg frem til en fremlæggelse om en uges tid. Vi er i gang med 7. time, er det ikke? Jo. Jeg er færdig med det meste, eller jeg er færdig med alt. Nu skal vi spille kiks. Ja, det er det vi skal. Nej. Ja. Jeg mangler lige at få Maria til at kigge på min konklusion. Ellers så er jeg godt
færdig. Så jeg går jeg går i gang med fremlæggelse i morgen. Og så ellers så er jeg bare fit for fight til fødselsdag på fredag. Så det bliver pissefedt. Klokken er 11:01, og det er vores 4. time. Vi er i gang med at få printet ud. Sådan Hubert, Tede og mig. Vi er... jeg er blevet færdig med konklusion og synopse. Dog mangler jeg lidt PowerPoint og produkt. Så ellers får vi tiden til at gå med det her. Den filmer. Okay, det er sidste time, og alle har afleveret. Ja. Min tand, din fucking spasser! Alle har afleveret lige i sidste sekund, så det er pisse godt. Jeg har også afleveret. Jeg var i god tid, så... Og du har smadret min tand! Nu skal vi i gang med at rydde op efter en hel uges hårdt arbejde inde i klassen. Så... Så nu skal der klargøres til fødselsdags computer og PC party. But that's what you do when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I gotta eat a bit in my heartbeat. And I'm eating at the beat like you give a little speed to a great white shark on Shark Week. Raw, time to go up, gone. Deuces goodbye. I got a world to see. And my girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer. Nah, I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people. Now sing this song and it goes like, raise those hands.